Jeg skal høre, du er en af dem, der har skrevet til teknisk forvaltning omkring det her skolestisystem. Kan du fortælle lidt om, hvad er problemet? Jamen det kan jeg godt. Det handler om det her lille overgang her på Odensevej, hvor man kan sige, dem der er så uheldige at bo på den forkerte side af Odensevej, vores børn har i særdeleshed svært ved at komme over den om morgenen og efter skole, fordi der er så meget trafik. Jeg har skrevet lidt med teknisk forvaltning for ligesom at gøre opmærksom på problemet, både med hvor meget trafik der er, men også med alle de forskellige udkørsler der er, både fra Statoil og Aldi og hvor meget trafik der er her om morgenen og om eftermiddagen. Så børnene har svært ved at komme over, sikkert. Og derfor ved jeg positivt ud fra de forældre, jeg har talt med, at de også er bekymrede for deres børns sikkerhed lige på den her overgang. Og så benytter de dem simpelthen ikke i det omfang, at det kunne have været, hvad kan man sige. Så de selv kunne komme i skole. Ja. Så kan man sige, i og med, at nogle forældre så vælger at køre børnene til skole, for eksempel. Det giver en masse ekstra trafik ved skoler osv. Ja, det bliver jo en konsekvens af, at børnene ikke selv er i stand til at cykle i skole, selvom de jo egentlig kan klare den hele vejen herhen til og også videre herfra. Det er jo et super tiltag med den her nye tunnel og det her stisystem. Der er bare lige et stort rødt hul lige herude på Modensvej, som er i min optik i hvert fald alt for svært at komme over for børn, som i forvejen har svært ved måske helt at koordinere, hvor langt kommer bilen fra, hvor hurtigt kører de og de her ting. Og jeg har selv stået her i nogle gange og måtte vente længe, før jeg ligesom også synes, at nu var det rimeligt, at jeg bevægede mig over vejen. Ja, fordi netop som du selv siger, der er mange udgange, eller at der kan komme biler fra mange steder af, så det er jo lidt, især for mindre børn, det er svært at få et overblik. Fuldstændig. Altså den vej, vi står og filmer på lige nu, for eksempel, det er jo så banevinget, hvor der kan komme lastbiler ind og ud herfra. Vi har op fra Jyllandsvej heroppe, vi har Odensevej i begge retninger, Statoil lige herover, alt det lige overfor herover. Så, og der farer jo biler ud og ind her hele tiden, så bare fordi du tror, at nu er den der, så er der en, der lige drejer ud. Og så har du altså et problem, hvis barnet ikke er selvstændigt nok til enten at holde tilbage, eller at bilen er opmærksom nok på, at børnene kommer over nu, og de så lige skal holde lidt tilbage. Så. Og som sagt, det er jo lidt synd, for det er et meget fint system, man har her. Men hvad forestiller du dig, at løsningen kunne være hertil? Jamen, jeg har jo selv foreslået en støttehælde ude midt på. Nu er jeg jo ikke ekspert i sikkerhed og trafiksikkerhed, men det var et bud, jeg havde, og det har så vist sig efter, at de har faktisk kigget på det og tegnet, at det ikke var en løsning. Af forskellige årsager, blandt andet med, at lastbiler ikke kan komme ud herindfra. Så det, jeg egentlig bare beder om, det er, at de så tager alle deres værktøjskasse i brug i forhold til det her, og finder ud af, hvad er så en anden mulig løsning. For jeg synes faktisk ikke, at situationen lige nu er holdbar i forhold til, hvad der kunne komme af trafik her, børn, der kunne komme over selvstændigt til skole frem og tilbage. Så jeg har også foreslået en tunnel, men det er jo også en meget dyr løsning. Men jeg ved ikke med trafiklys eller forskellige blink eller hvad der nu er af muligheder. Det vil jeg lade teknisk forvaltning om at være eksperter i. Vi kan jo høre Niels Beba, om de har fundet en løsning. Så vidt jeg ved, så er det oppe i udvalget lige i dag. Ja, jeg er også meget selv spændt på at se, hvad konklusionen på det bliver. Jeg var inde på hjemmesiden for at se dagsordenen for i dag, og der stod vi godt nok ikke nævnt eksplicit, men nu havde min forespørgsel jo også kun lige kommet her for en lille måneds tid siden, så det kan være, at de ikke har nået at opdatere dagsordenen. Men jeg satser der på, at de tager den op, og de vurderer den seriøst, og så må vi tage den derfra. Vi vender tilbage og ser, hvad løsningen bliver. Tak for det. Baby, du er udvalgsformand for teknisk udvalg, og vi har jo en borger her, der stiller et spørgsmål. Har det været oppe i teknisk udvalg? Ja, det har været i teknisk udvalg. Vi havde her på vores seneste møde, hvor vi var inde og drøfte med hensyn til trafiksikkerhed. Og der havde vi nogle midler, der skulle fordeles, og der havde vi også den op i forhold til krydsningen af Odensevej der ved Aldi. Og den er med i, den er ikke med i den prioritering, vi har lavet her for 16. Nej. Men vi har bedt forvaltningen om at se nærmere på det og finde ud af, om hvilke løsninger der kan gøres, fordi at det er ikke helt enkelt egentlig der, hvor den ligger. Vi må jo sige, at hvis vi skulle lave en tunnel under, som der blandt andet har været foreslået, jamen, det er i hvert fald rent økonomisk helt urealistisk. Det er noget med at løbe mellem måske 3 og 4 millioner kroner, så det er ikke realistisk. Fordi hvis man skulle gøre det der, jamen, så havde vi faktisk mange andre steder, hvor det behov var endnu større end lige det. Ja, så er der måske, så vil en tunnel kunne
yde mere sikkerhed andre steder. Det er det, der menes med, ikke? Jo, helt klart. Men vi skal have set på det, fordi det næste udfordring, vi har, det er jo i forhold til parkeringspladsen ved Aldi. Altså, det ideelle for en løsning ville jo være, hvis man fik flyttet parkeringspladsen til Aldi, og det kan vi ikke bare lige. De har jo deres grunde, de har jo deres forretning. Og det vil også blive noget bekosteligt og måske også noget bøvl for Aldi. Så den løsning kan vi heller ikke. Så vi har egentlig bedt forvaltningen om fra udvalget af at prøve at se, om de kunne komme med nogle løsningsmodeller. Men umiddelbart, så er der jo en forhøjning der, hvor man kører over, og folk skal i forvejen sagt med farten. Og vi har jo mange andre steder, hvor vi har cykelstier, der krydser en vej. Så det er jo ikke et nyt fænomen. Nej, men det vil sige, at i øjeblikket, der ligger det i forvaltningen, og I venter på, at de måske kan komme med en løsning. Der, ikke en tunnel, men en eller anden form for måske en lille smule øget sikkerhed. Og så vedtager I måske det i teknisk udvalg, hvis I synes, det de kommer med er i orden. Altså, vi har bedt dem om at se nærmere på det. Ja. Og vi har fordelt de midler, der er her for året 16. Ja, så det er ikke i 16, der sker noget i hvert fald. Der sker ikke noget i 16. Nej. Men så vil vi have det på i måske i 17. Ja. Men vi har jo mange andre projekter. Altså, ja, vi har jo, det var jo helt katalog af ønsker fra hele kommunen om foranstaltninger, der skal gøres i forhold til trafiksikkerhed. Så det er jo helt sikkert et spørgsmål om prioriteringen. Jamen, du skal i hvert fald have tak for, at vi lige blev lidt klogere på det. Så må vi se, om han kan bruge det til noget.